Det var så løs weekenden på Jyllandsringen her, Grand Prix Danmark. Som man nok kan se, så er bilen ikke i særlig god stand bagved. Viste mega gode takter i andet heat, hvor jeg spillede fint med og holdt styr på dækkene. Men i finalen der får en god start og kæmper også lidt på placeringen her. Så går vi bare på tæt på hinanden i en af svingene, og så ender jeg op over en bil faktisk, får mig en lille flyvetur. Så det var slut for race weekenden for mig, og desværre fik jeg ikke alle de point, jeg gerne ville med herfra, men så er det modsat næste gang. 2024, når de går ud, har vi sidste race i gang. Her går det altså løs. Øj, Pilgaard, han får virkelig meget julespind her. Nymark prøver at gå ind og lukke butikken for Nykjær. Og også teknisk defekt for Martin Andersen. Nej. Ja, og se nu her, Nykjær altså forbi Frederik Nymark, og de ved jo altså godt, at Frederik Nymark, han skal have point til mesterskabet nu, hvor hans ærkerival står inde på indercirklen. Monsen med en mega nedbremsning. Ja, der kunne han altså så have pillet Nymark af, og så havde det jo så været rigtig grimt her. Der er ballade, der er ballade, der er ballade. Det er Nygaard, det er Andresen, det er Monsen. Heldigvis så bliver de enige om tingene. Men altså, det er en vanvittig... Det går galt her Monsen, mellem Nykjær og Monsen. Nej, det er Nygaard. Er det, ja, Monsen, der kører decideret, flyver over Nygaard. Vanvittig heat her, vi får den igen. De skal også gå for det gap. Altså, det kan godt være, at det kun lige var der, det gap. Men det var der. Ja. Det er sgu også godt spil.